Vejen mod fossilfri busser på Sjælland i 2030 er netop blevet kortere, efter at det er blevet besluttet, at tre travle buslinjer i København og på Frederiksberg skal omdannes til elbusser. Det drejer sig om linje i dag, linje 10 og linje 164, der fra december 2021 og til juni 2022 hopper med på den grønne bølge. Buslinjernes trofaste passagerer kan se frem til støjfri busser, der hverken udleder CO2, NOx eller partikler fra motorerne. Udviklingen til elbusser er derfor et vigtigt skridt mod det nationale mål om at reducere CO2-udledningen med 70% inden 2030. Det er Danmarks største og grønne mobilitetsselskab Movia, der står i spidsen for busdriften i Københavns og Frederiksberg Kommune. Med de nye elbusser, som kommer til at omfatte 53 styk, vil der i 2022 være 176 elbusser i drift på hele Sjælland. Det svarer til 13% af alle Movias busser. Allerede i 2019 begyndte udskiftningen af flåden af dieselbusserne til elbusser. Og ifølge busselskabet Movia, der står for driften, så mindsker det den årlige CO2-udledning fra busserne i København og Frederiksberg med 4.300 tons. Det svarer til 22% af det nuværende. Flere busselskaber har dog kontrakter på 10-12 års varighed og er dermed bundet til dieselbusserne en tid endnu. Blandt andet er Fyn Bus først klar til at udskifte busserne på Fyn i 2023, når de kan lave et nyt udbud. I øjeblikket kører der 205 dieselbusser rundt på Fyn. I den netop færdigbehandlede finanslov for 2020 blev partierne enige om at afsætte 75 millioner kroner til blandt andet grønnere buskørsel. Man ved endnu ikke, hvad pengene præcis skal gå til, men det kunne blandt andet være til ladestationer, så omstillingen til elbusser bliver nemmere for busselskaberne, det forklarer transportminister Benny Engelbrecht. En del kommuner er langt i omstillingen, men vi vil gerne endnu længere, og derfor vil vi meget gerne understøtte, at endnu flere busser bliver grønne, siger transportminister Benny Engelbrecht. Også hos Københavns overborgmester er glæden stor over den nye flåde af elbusser i byen. Det er et afgørende skridt mod et grønnere København med ren luft, og jeg er utrolig glad for, at regeringen nu prioriterer den grønne omstilling til elbusser, siger Frank Jensen. Så borgerne i hovedstadsområdet kan altså se frem til en renere by. Måske dette vil tjene som inspiration for andre store byer rundt om i Europa.